det kun drenge, der må gå i julemandsklassen. Nu skal vi ikke til at have den snak igen, vel? Der er jo en grund til, at det hedder en julemand, og ikke en juledame. Vinderen er nummer 9. Det er jo min. Jeg ønsker at få lov til at gå i julemandsklassen. Ligesom drengene. Hvis Lucia vil optages i julemandsklassen, så må hun bestå optagelsesprøven. Du skal opfylde et barns juleønske. Så må hun begynde i julemandsklassen efter juleferien. Yes. Hey, vent lige. Min far, han er syg, og det ønsker du ikke hjælpe med. Hold da op. Er din far rockmusiker? Nej, han er arkeolog. Hvis man slår op under hukommelsestab, forvirring og voldsom hårvækst, så står der krampusmærket. Det er jo sådan, min far ser ud. For at finde krampus, bliver nødt til at finde ud af, hvor din far er blevet overfaldet. Hvad så det, Alfred? Ikke sådan, at ens far bliver spist af en ged, hva'? Det var ikke en ged, og jeg hedder Albert. Se, krampustegnet. Giv mig bogen. Giv mig den bogen, siger du. Det er min far! Så er det nu, Albert. Men krampus er jo farlig. Krampusmærker og krampustår. Du fik mig til at tro på det. Hvad er det, de har sendt dig ud i? Ut simus at summe pauperim. I er mega mærkelige, men jeg kan ret godt lide jer. Du må ikke give op, Lucia. Der er tid endnu.